Godmorgen, 22 minutter forbi 7. Det her, det var Katy Perry på Radio Morgen og Part of Me. Jamen, senere i dag, så skal borgmester Jens Christian Gesing Haderslev, han skal en tur til Hoptrup for at hejse det grønne flag hos dagplejen Filippa. Og hvad betyder det, Maj-Britt Grosmann? Det betyder, at vi så er naturdagplejer inden for de grønne spirer. Det vil sige, at vi er ude hver dag med børnene, og vi kører efter sådan et skema eller et årshjul, som også ligger inde på vores hjemmeside. Og der har vi simpelthen hver måned har vi så tema på, hvad det er, vi laver. Her i april for eksempel, der har vi været ude og så frø og krydderurter. Og her i maj måned, der skal vi ud og plukke blomster, og så maser børnene dem. Og så laver de forskellige malerier og bruger de farver fra blomsterne. Så vi bruger meget naturen. Jamen, skal det forstås sådan, at børnene altid er ude, også når det regner? Nej, det skal det ikke. Er det stormvejr og det skidt vejr, jamen, så er vi selvfølgelig inde. Vi har jo et hus her på 140 kvadratmeter, så det er jo plads nok til børnene. Men de skal helst ud og have frisk luft. Maj-Britt, er børnene glade for at være så meget ude, som de er? Jamen, det er de. Alt efter alder selvfølgelig. Er det sne og sådan noget, jamen, så lader vi jo ikke de små kravle nede i sneen for eksempel. Så sidder de jo i en barnevogn. Men begynder de sådan at kan bevæge sig lidt mere rundt, jamen, så er de mere ude. Hvad betyder det for jer, at borgmesteren nu kommer i dag og hejser det grønne flag? Det skulle gerne betyde, at vi bliver fyldt op med børn. Vi har nogle ledige pladser, og at det bliver fokus på det her med naturen. Og at det nu igen er dagpleje i Hoptrup. Mange af de har slet ikke vidst, at vi var her. Og det vil jo komme lidt fokus på det, når borgmesteren han kommer, og vi kommer i radioen og sådan noget. Vi håber, at det kan give lidt skub i det, så vi bliver fyldt op med børn. Og sådan sagde børnepasser Maj-Britt Grosmann. Hvis du vil vide mere om dagplejen Filippa i Hoptrup, og måske få dit barn skrevet op, eller få dit barn passet der, så klik ind på børnepasserne.dk. Klokken er lige straks 6 minutter i 7:30. Det er Nadim og Leslie her på Radio Morgen om lidt med Coldplay og Charlie Brown. Først lidt sommertoner fra Alexander Stan og Master Saxo Beach. Godmorgen!